What up boys, velkommen til den allerførste squat builder, jeg laver på den her kanal i, jeg ved engang, hvor lang tid. Det er ret ekstremt. Men ja, jeg har altså fået sat et nyt hold sammen igen, fordi jeg har tænkt mig at prøve den her weekend for en gang skyld at spille Foot Champions. Så som I kan se på skærmen her, så skal jeg altså ind og vise jer det hold, jeg har brugt til først og fremmest at kvalificere til Foot Champions, og som jeg kommer til at bruge, når jeg skal spille Foot Champions. Ja, det kommer til at blive rigtig sjovt. I know. Det skal siges, at det her hold ikke på nogen som helst måde er vanvittigt godt eller noget som helst, fordi jeg har ikke særlig mange coins, og jeg har ikke spillet så meget, jeg har ikke lavet mange SBC'er eller sådan noget. Jeg har vildt bare brugt spillere, jeg havde i min klub, og så tænkte jeg sådan, prøve at fylde resten af pladserne ud med noget, der gav mening. Så ja, skal vi bare komme i gang? Vi skal i hvert fald have valgt en holdopstilling først og fremmest, som jeg kommer til, eller som er den, jeg har stillet op i. Og det er en 4-2-2-2, den plejer at være sådan rimelig sikker. Og lad os starte med bare at tilføje forsvaret, så kan vi tage den derfra. Vi har Neuer på keeperen, ude på højre bakken, der kører vi en Kyle Walker. Centerback, der kører vi først og fremmest Collins, så kører vi Upamecano. Og til sidst, ude på venstre bakken, der kører vi altså Alphonso Davies i Player of the Month. Som I kan se her, det er forsvaret. Vi starter med Manuel Neuer, som er en fantastisk keeper. Han er vanvittig 90 plus i alle stats, bortset fra hurtighed, som måske nogen vil mene er den mindst vigtige. Måske spark er den mindst vigtige. Hurtighed selv der er 64, og han virker også ret hurtigt, når han går ud. Altså når jeg beder ham om at komme ud i bolden, så kommer han stormende ud. Han er vanvittig, og han tager så mange ting. Altså han er faktisk bare stabil for mig, han tager det han skal, og nogle gange kommer der også lige en god redning frem, og så han har reddet mig virkelig mange kampe i hvert fald. Og ikke nok med det, hans spark må I faktisk virkelig ikke undervurdere, det der 94, fordi når jeg har bolden i hænderne med Neuer, og jeg skal lægge den til en eller anden whatever, og jeg så lige smider den på tværs, eller skyder den på tværs eller sådan noget, den ligger 10 ud af 10 gange. Han er vanvittig med Neuer, jeg kan virkelig, virkelig godt anbefale ham. Så har vi Kyle Walker, vil ikke bruge så meget tid på ham, det er bare standard kort, der er ikke noget specielt der. Mange af jer sikkert brødre ham endda. Han er decent, han gør det han skal, han har god pace, god fysik, og han kan forsvare, og han kan også være med til at gå frem en bane en gang imellem. Han er der egentlig bare, og han gør det faktisk virkelig fint. Det er ikke engang fordi jeg føler han var det svage link eller noget som helst. Selvfølgelig kan man opgradere ham. Obviously han er 85 rated standard guldkort, men han gjorde jobbet faktisk, og mere end bare gjorde jobbet, han var faktisk virkelig, virkelig decent for os, eller for mig. Så har vi vores to centerbacks, vi starter ud med Collins her, hans winter wildcard. Manden er fra 2004, holy fucking shit. Oh my god, han er lige blevet 18 år. For sådan få måneder siden. I mean, det er bare okay. Det er bare crazy. Men anyways, det her kort her, synes jeg faktisk var ret stabilt. Han ville nok være en af dem, jeg ville opgradere, hvis det var. Prøve at få en lidt bedre centerback ind. Jeg ved ikke lige, hvem der skulle være oplagt. Det skal jeg ikke sidde og bruge tid på her i hvert fald. Men jeg synes i hvert fald, han gjorde det fint. God pace, god fysik. Der er ikke så meget at sige til det faktisk. Han var decent, men hvis jeg skulle opgradere en, så havde det nok været ham her i hvert fald. Han havde været en af de første. Det samme vil jeg også sige om Upamecano. Igen, lidt det samme som Collins. Han er der egentlig bare. Han gør det fint. God pace, god fysik. Han kan forsvare. Altså, du får det, du kan forvente af en spiller til 20k og en spiller til 30k, som er det, jeg har givet for dem. De forsvarer fint. Kan man opgradere dem? Helt sikkert. Burde man gøre det, hvis man havde coinsene? Helt sikkert, men... Hey, de gør jobbet. Vi har venstre back, der har vi altså Alphonso Davies, som nogen af jer kan huske, jeg packede ham, eller jeg fik ham. Jeg tror, jeg fik ham med mit player pick til det der året, der gik player pick, eller fandt det var noget i den stil. Hvor jeg først var sådan lidt, det er på, jeg var lidt skuffet over, at jeg fik ham. Og folk i kommentarfeltet bare sådan, Kraus, det er fucking sindssygt. Og så er jeg sådan lidt, okay, det er åbenbart fucking sindssygt. Og det skal jeg også lige sige, efter jeg har prøvet ham. Oh my days, han er insane. Han er lynende hurtig. Han kan gå frem i banen, han kan drible, han kan aflevere, han kan skille. Han har 14 svag ben også, hvilket er også virkelig, virkelig rart faktisk, så det er ikke altid, du skal lige tænke over, at du skal bruge hans venstre ben. Og han har ikke mindst også virkelig, virkelig decent fysik faktisk, vi kan se det her engang også. Altså fysikken, det er lidt, hvad du kan forvente af en venstre back, af hans, hvad kan man sige, bygning, altså som er så meget 97 pace, men han gør det faktisk rigtig, rigtig godt. Klart en af de bedste spillere på holdet, Alphonso Davies, uden tvivl. Og jeg vil sige, at jeg kunne anbefale at lave ham, men det kan man ikke rigtig længere. Men han er vanvittig, og det er jeg, der prøver, om I vil sikkert give mig ret. Og så har vi altså videre til midtbanen her. Vi ligger egentlig bare de to defensive midtbanepladser ind. Det kan jeg komme lige til at forklare, hvorfor jeg sætter Kai Havertz ind der. Så har vi de to offensive her. Let's go, og det er faktisk sådan, at de skal være. Så ja, som I kan se her, så kører vi altså, vi kører Kai Havertz, vi kører Declan Rice, vi kører Rodri, og vi kører Gibbs White. Tre af dem er Team of the Season, og det skal lige siges, in-game, det jeg gør, det er bare, at jeg gør sådan her. Jeg bytter basically bare rundt, så Rodri kommer ned på defensive mid, Kai Havertz kommer op på offensive mid. Den tænker jeg altså rimelig oplagt, for den havde I nok gættet til, at jeg havde gjort. Så ja, først og fremmest skal vi starte med en Declan Rice, og lad os egentlig bare tage dem sammen, Declan Rice og Rodri.
som er mit to, altså mit makkerpar nede på defensive midtbane. Fuck, de er sindssygt dyrt. De har så, altså Declan Rice, først og fremmest, hans kort er insane. Han, det der irriterer mig lidt, det er, han kunne måske lige bruge en lille smule mere højde. Der kan jeg rigtig godt lide, at Rodri, han er en, der vinder rigtig mange hovedstøtter, for han er totalt høj. Men det, der er så fedt ved dem begge to, det er, at de har vanvittig god fysik, vanvittig godt gode til at forsvare. Og det er ikke nok med det, altså det er ikke bare fordi du har en eller anden, altså Rodrigues almindelige kort for eksempel, der sådan, han kan forsvare, så er det måske sådan lidt det. Altså manden kan, først og fremmest begge, både Rodri og Declan Rice er relativt hurtige i forhold til, altså 82 pace og 86 pace er bestemt ikke dårligt. Og de kan aflevere, drible, og faktisk også skyde. Altså jeg har, altså Declan Rice har scoret et enkelt mål, kan I se. Rodri har haft et par skud med udefra, han har også scoret to mål, har haft et par skud med udefra, som har været ret banger. Så ja, begge to kan jeg totalt meget anbefale, også bare fordi Rodri, team of the season, literally på Premier League team of the season holdet, der lige er udkommet for en uges tid siden, koster 34k, Declan Rice koster 49k. Det er 100% anbefalet. Det er meget defensivt, jeg har to defensive, det er simpelthen spiller, giver det mening, det ved jeg ikke, men to be honest, de gør det så fedt dernede, og jeg kan rigtig godt lide, for jeg er en spiller, der er pisse lignende til at forsvare i FIFA, for at være helt ærligt, så det jeg har, bare har to totalt bundsolide sten dernede bagved, det kan altså bare noget. Lad os have videre til Havertz, igen en spiller, jeg kan bruge særlig lang tid på, fordi det er hans totalt standard almindelige guldkort, det var egentlig bare fordi, jeg skulle have en offensiv midtbanespiller, og det var lige, hvad jeg havde coins til. Altså, skal jeg sige, jeg har literally ikke rigtig flere coins, jeg har brugt alle mine coins på at bygge det her hold. Så. Ja, så, men Kai Havertz, han gjorde det fint. Altså, du får det, du kan forvente en spiller til lidt under 5k. Men igen, skulle man opgradere en, så jeg tror faktisk, honestly, hvis jeg skulle vælge en spiller på hele holdet, og skulle opgradere os først, så havde det været Kai Havertz 100%, men det giver også lidt sig selv. Og så har vi Gibbs White, og jeg vil faktisk sige, altså, jeg fik ham, jeg kan ikke huske, hvordan fanden fik jeg ham. Nå, jeg lavede ham som en SBC, what the fuck, det var det, der stod first owner, så tænkte jeg, at det var en eller anden pack eller sådan noget. Nej, obviously, jeg lavede ham som en SBC. Jeg er totalt dum, I'm sorry, og jeg vil sige her, i forhold, altså han, jeg vil sige, det svage link er selvfølgelig sådan nogen som Kyle Havertz og Kyle Walker, fordi de bare naturligt er de lavest rated, så selvfølgelig giver det mening, men også bare, altså Gibbs White, i forhold til, han er team of the season, nyt kort, rimelig gode stats osv., så var han klart det svage link på holdet, han var klart den dårligste spiller, at, hvad kan man sige, at de spillere, jeg havde forventet noget af i hvert fald, hans pace og dribling osv. er fin, men jeg synes bare, han er sgu lidt for svag. 84 styrke synes jeg slet ikke, man mærker in-game overhovedet. Og jeg tror, det har lidt at gøre med hans aggression først og fremmest. Men også fordi han er så lav, som han er 178 cm. Altså, honestly, jeg er faktisk overrasket over, at jeg ser nu, at han er 84 i styrke. Jeg straight up, jeg tror, han havde sådan max 70, hvis overhovedet i nærheden af der. At han er 84, honestly, jeg sidder bare og kigger på det og tænker, det giver slet ikke nogen mening. Han havde det første overhovedet ikke, han havde i nærheden af det der var in-game. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men klart, den spiller, der skuffede mig mest i hvert fald. Han har gjort det decent, det er ikke så meget det. Han har sine moments. Altså, det er jo Timothy Season kort. Det er jo ikke, fordi han er elendig, men jeg har bare forventet mere af ham i hvert fald. Og noget af det, der irriterer mig nok mest ved ham, det er hans to stjernede svag fod. Det er bare nogle gange, så kommer du i positioner, hvor det er bedre at bruge en fensterben. Det skal du lade være med. Lad være med at gøre det. For guds skyld, lad være med at bruge hans venstreben. Please, seriøst. Jeg får det fysisk dårligt, når jeg ser ham bruge hans venstreben. Det er pisse elendigt. Men ja, anyways, vi skal komme videre. Vi har de to sidste spillere. Og det er altså ingen andre end Aubameyang og Akina Fenwa. Skud ud til, hvad hedder det, gode gamle KSI-videoer. For dem, der ved det, well, I ved det. Lad os starte ud med Aubameyang. 12 kampe, 12 mål, 7 assists. Det skal lige siges, der er måske et par, måske tre af kampene eller sådan noget, hvor jeg ville det komme bagud for sådan 2 minutter eller sådan noget i den stil. Og så quittede jeg bare. Så deres, I skal ikke tage for meget af deres rekord, men Aubameyang, lad os starte ud med ham. Også en spiller, jeg fik i de der, ja, den der video, jeg lavede for noget tid siden, hvor jeg også virkelig lidt skuffet over det, så var folk bare sådan, crap, what the fuck, Aubameyang er insane. Ja, det skal jeg love for, han er. Holy fuck, han er vanvittig. 95 pace, det kan du godt mærke. Er du sindssyg? Når han får bolden i dybden, siger det bare, han flyver afsted. Du kan ikke fange ham. Du kan lige så godt prøve at lade være. Hvis han er stukket i dybden, så er han i dybden. Og han har måske nogle svage punkter selvfølgelig, der mangler lidt noget styrke, noget aggression osv. Altså, ja, altså det er sådan lidt, det er hvad du kan forvente af en ny officiated spiller, som er ikke totalt meta, I guess. Altså, det er jo ikke, fordi han er et særligt nyt kort.
Men honestly, jeg har været virkelig, virkelig tilfreds med at bruge ham. Og også bare det så fedt, det er, at hans finishing, den sidder der 10 ud af 10 gange, som jeg også kommer til at se nogle clips senere. Altså, han kan sparke til bolden her med Aubameyang. Så virkelig tilfreds med at bruge ham. Og så har vi altså sidst, men ikke mindst, Akinfenwa. Jeg lavede ham simpelthen den. Jeg lavede ham literally til det her hold her, fordi jeg var sådan lidt, why the fuck not? Som I kan se her, linker han lige op med Gibbs White og Declan Rice. Det er ikke alle spillere, der får fuld kemi in-game. Det jeg egentlig bare gjorde, det var, at jeg smed en engelsk træner fra Premier League ind. Så kan I se, at spillerne kom op på, ja, de der 8 kemi, i hvert fald de 4 spillere her, der ikke er på fuld kem, og resten har selvfølgelig 10 kem, eller det får de, når de har fået loyalty bonus i hvert fald. Så ja, all good. Anyways, lad os snakke om Akinfenwa. Jeg vil sige, det er et fucking sjovt kort at prøve in-game. Altså, det er så grineren at løbe rundt med ham, fordi prøv, se hans stats. Manden er fucking hurtig. Og ikke mindst, så skubber han alt væk. Du kan ikke komme ind på kroppen med ham. Han holder alt og alle væk. Altså, og det er ikke engang løgn. Det er fucking vanvittigt, hvad den mand han kan. Det eneste, der trækker ham ned, det er hans 85 i adræthed. Altså, agility. Fordi problemet er bare, at der kommer nogle situationer, hvor man måske gerne vil løbe hurtigt med ham. Og vil gerne drible, fordi manden har alligevel 86 dribling, hvilket stadig er totalt i orden. Han har 80 skills også, hvilket er super, super fedt. Men der er bare nogle gange, når du prøver at lave skills med ham. Nej, altså så kigger du på det som Aubameyang i stedet for, der har trods alt, han har faktisk også kun 86. Well, glem hvad jeg sagde. Hvem kan vi ellers bruge som eksempel? Ham her. Ja, han har 95, og det kan du sagtens mærke, når du dribler med ham, at han er god til at drible. Og kan finde mig? Nej, lad være. Og det er det, der er lidt irriterende. Hvis han havde bare måske 90, så kunne det være, at det havde været bedre, så meget havde jeg lagt styr på FIFA, men jeg vil sige, ligegyldigt hvad, altså totalt uafhængigt af altså alting, noget som helst, så er det her et af de sjoveste kort, jeg længe har prøvet i et FIFA-spil. Ikke at jeg har prøvet så mange, men det er bare fedt at løbe rundt med en spiller, der har 91 i pace og 99 i strength, og manden han skider på alt og alle, og han sparker så mange bolde ind. I kommer til at se clipsen, som sagt, her bagefter, hvordan han bare nogle gange bare får den et eller andet sted, og så sidder den bare i kronen. Jeg skal bare trykke rundt. Det er mit job er nemt. Jeg trykker rundt. Top corner. Så sidder den der. Totalt nemt. Så ja, det er det, jeg har holdet, mine damer og herrer. Og for jer, der stiller spørgsmål til in-game tactics og sådan noget, lad være med at spørge om sådan noget først og fremmest, fordi jeg er pisse lidt til FIFA. Jeg fatter hat af det. Men I kan bare lige sige, jeg har prøvet at gøre en lille smule ved det. Jeg tror, jeg har lidt forestilling om, at jo mere jeg ændrer på det her, jo værre gør det faktisk bare for mig selv, fordi jeg fatter ikke, hvad jeg laver her i tiden. Men hvis jeg har lyst til at se det, I kan se det her. Jeg har gjort det sådan rimelig stille og roligt. Og obviously in-game skifter jeg lige Rodri og Kai Havertz og alt det her. Jeg har slet ikke rørt ved det her at all. Roller har jeg lige hurtigt lavet en lille smule. Ja, det er sådan set bare det. Så ja, mine damer og herrer, det her det er altså holdet, som I kan se en gang igen for en god ordens skyld. Så ja, hvis I selv kunne finde på at lave det her hold, jeg ved ikke, hvorfor I kunne finde på det, men hvis det nu er, eller hvis jeg i hvert fald bare skulle svare selv, hvilke spillere jeg vil skifte ud, så er det som sagt Kyle Walker måske, faktisk ikke alligevel, jeg synes faktisk, han gjorde det fint. Kai Havertz er helt klart den første, og så vil jeg måske kigge på en Gibbs White, ændre ham, hvordan kan man lige gøre det, og så helt klart se, om jeg kan opgradere de to forsvar, eller to centerbacks også i hvert fald. Det er nok det, jeg vil prøve i hvert fald sådan først og fremmest. Men ja, igen holdet, for en god undskyld lige en sidste gang her. Jeg har haft det fucking sjovt med at spille med det her hold her, fordi det er bare grineren. Det er bare sjove kort. Det er sjove kort at bruge, og det er også gode kort samtidig. Altså, det er lidt memes, men det er også samtidig sådan faktisk halvt seriøst, hvor man faktisk kan skabe nogle gode resultater med det. Så ja, mine damer og herrer, det her det er holdet til min første Foot Champions i FIFA 22. Sådan overhovedet. Altså, literally, jeg har ikke spillet en eneste Foot Champions i FIFA 22. Så ja, I kommer til at se nogle clips, som jeg altid gør. Jeg smider egentlig bare mål ind. Det er basically bare highlights for mål, jeg har scoret med noget musik indover. Om I har lyst til at se det, det må I skulle selv om. Det er jo bare lidt vibes, kan man sige. Jeg har valgt ikke at tage clips med. Altså, jeg kunne sidde og tage clips med nogle gode nøjeredninger, eller nogle gode bolderobringer af Declan Rice og Upamecano, eller sådan noget. Eller nogle gode løber af Alfonso Davies. Who gives a shit, føler jeg i hvert fald selv. Sikkert mange af jer, og det er fair nok, og det respekterer jeg også. Det beklager jeg selvfølgelig til jer, der gerne vil se sådan noget. Men det har jeg bare ikke selv lyst til at sidde og smide sammen i hvert fald. Så det er derfor, vi bare tager nogle mål, stille og roligt. Det har altid fungeret, så det fortsætter vi med. Og ja, anyways, Anna Kassin selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi I ved, fordi I så med alle sammen. Og jeg bare, nyd målene for fanden. Nyd målene. Smid en like på videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.